Velkommen til den her video. Jeg har tænkt mig at lave en overnight challenge i Jumping Fun, hvor jeg bare sniger mig ind. Og det, den sidste time, eller hvad hedder det, de har lige sagt, at man skal begynde at gå hjem. Fordi klokken den er 5, jeg har lige været inde og hoppe i en time. Så jeg går herude på badeværelset nu. Og så venter jeg egentlig bare her helt stille. Indtil at, ja, at der er lukket, og der ikke er nogen. Jeg har ventet herinde i 2 timer nu. Jeg ventede 2 timer mere nu. Der er ikke nogen. Fuck, jeg løber, What, der er stadig musik? Shit, man. Der er stadig musik! Okay. Jeg tror bare, at jeg hopper lidt på de her. Jeg sætter lige hurtigt min mobil. Okay, jeg hopper nu. Jeg finder lige gennem et sted. Hvem er den altså? Fuck, der er sådan nogen dernede. Fuck, det er uhyggeligt. Jeg ved sidst ikke, hvad jeg skal gøre. Der er bare helt noget. Jeg ved sidst ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg er sygt bange. Jeg prøver lige hurtigt at gå ned igen. Jeg går lige ind på toilettet. Det er jo klokken 12 eller sådan noget. Hvordan kan der stadig være folk? Fuck, de er stadig. Jeg synes ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg er nødt til at lægge mig herinde. Hvor er det, Maja? Jeg er Maja, og jeg tror ikke, hun har set mig endnu. Jeg er mega bange. Jeg tror ikke, hun har set mig. Jeg blev opdaget, Kom nu. Fuck, man. Fuck, de har låst døren nu. Fordi I så med på den her video, husk at like og subscribe, så kan I være, at jeg får en part 2, hvor jeg sniger mig ind, og det faktisk rent faktisk lykkes.